jeg arbejder mest med de landsbyer, hvor der ikke er så meget håb for, at tendensen vender. Og det jeg egentlig tænker, det første vi kan gøre for at hjælpe dem, det er måske at acceptere, at der er nogle af dem, der bliver afviklet over tid. Dermed mener jeg ikke, at vi skal bare sige okay, og så lade dem være og overlade dem til sig selv. For det handler jo meget, meget om, hvordan man så vælger at afvikle de her landsbyer. Fordi det er jo ikke en abrupt ting, når en landsby den ligesom forsvinder. Det er jo noget, der sker over måske 50 eller 100 år. Der bor en masse beboere i landsbyen, som gradvist bliver ældre typisk. Og som er tilknyttet stedet, som hverken måske har ressourcer til at flytte eller lyst for den sags skyld. Og der tror jeg, det er vigtigt, at man ligesom kærer om det, der er der. Og også måske der, hvor jeg sætter lidt spørgsmålstegn ved, om strategiske nedrivninger i sig selv gør noget godt. For man kan sige, for de mennesker, der bor der og bliver ældre og boet der hele deres liv, der er der en masse minder knyttet til de specifikke huse og steder. De har kendt de mennesker, der har boet der. De har kendt, de har måske selv gået på skolen, som måske også er nedrivningstruet. Det, der jo typisk ryger først, det er jo de offentlige institutioner. Fordi man trækker stikket, de er blevet centraliseret, de er blevet flyttet, der er blevet lavet en større skole i nabobyen eller lignende. Så flytter børnefamilierne fra byen. Købmanden kan ikke drives mere, og så begynder det ligesom at være i en nedadgående spiral. Det i sig selv gør jo, at der er en masse tomme institutioner. Det kan være andelsmejerier, det kan være skoler, det kan sådan set også være noget, der ikke er en institution, men alligevel et halvoffentligt sted som et bageri eller en købmand. Men det er et sted, hvor folk mødes og udviklet nyt. Folk har kendt dem, der har boet og dem, der har drevet det. Hvis man river dem ned, de institutioner og halvoffentlige bygninger ned over natten og starter dem med en græsplæne, så fjerner man en del af den lokale identitet og den lokale historie. Så det, man kan sige, faren ved de strategiske nedrivninger er, det er faktisk en hurtig udslettelse af lokal identitet og historie. Det, jeg prøver på ved at imødegå, det er, kan man så lave det her, de her strategiske nedrivninger på en anden måde? Fordi der er nogle miljømæssige trusler, som sagt, med asbest og PCB, hvor man kan fjerne en del af husene og lade rester stå. Hvor de her bygninger stadigvæk har en reminiscens eller en berettigelse på deres oprindelige sted, men måske er blevet til en kontrolleret ruin, hvor der står og stadigvæk udspinder det byrum, som de altid har gjort, og stadigvæk kan være med til at fremprovokere historier og fortællinger og udveksling af minder om stedet, så man kan sige, at stedet bevarer sin kollektiv hukommelse. Fremtiden for landsbyer i Danmark, altså det er jo det store spørgsmål. Hvad sker der med dem? Og man kan sige, at jeg tror, det falder meget forskelligt ud. Jeg tror, at nogen bliver lige så stille afviklet. De små landbrugslandsbyer, der ligger omkring en hovedvej med marker omkring og gårde, som nu er fusioneret. Der er nok mange af dem, der vil forsvinde. Der er simpelthen ikke noget, nogen funktionsbegrundelse for, at de er der mere. Og så lige så stille vil de forsvinde. Så er der andre steder, altså man ser jo mange eksempler på, at der er steder, der er båret af en form for kultur, der går langt tilbage. Altså der er byer som eksempelvis Vestervig i Thisted Kommune, som har en masse borgerforening og beboerforening, som ligesom sørger for at få ført tingene videre til næste generation. Og gøre, at rent faktisk kan man opretholde et befolkningstal, eller beboerantal, som er relativt stabilt. Så jeg tror, at det afhænger selvfølgelig af sted. Der er også set nogle modbevægelser, hvor folk de flytter tilbage til naturskønne områder, blandt andet til Nationalpark Thy. Man har Klitmøller, Cold Hawaii, hvor det er blevet hipt at bo. At det så skaber en anden skævridning mellem den kystnære zone og så det, der ligger mere inde i landet. Det er så et andet problem, som så opstår i kølvandet på det. Men
For at summere op, så tror jeg, det er vidt forskelligt. Jeg tror, der er mange af de her landsbyer, der over tid vil blive afviklet i forskellige tempi. Men jeg tror også, der er en del af dem, der vil bestå.